God aften. Når en af de chauffører, de så her i en eksportlastvogn på vej til Italien, tager en tur til Italien, så hedder det i fagsproget, at han tager en tur op og ned ad gaden. Og det, selvom det er en strækning på et par tusinde kilometer. Der er i alt 2600 eksportlastvogne, som er med til at køre vores produkter op ad ned ad gaden til Italien og mange andre lande. Og det er et stort erhverv. I 1978 der kørte lastbilerne 8,7 millioner tons varer ud af landet. Det betyder, at det er et erhverv, som mange er afhængige af, når der er tale om eksport. I øjeblikket aktionerer lastvognschaufførerne ved den dansk-tyske grænseovergang. De er utilfredse med, at toldbehandlingen efter deres mening er for langsom. Hvis deres blokade af grænseovergangen bliver langvarig, så vil det koste eksportvirksomhederne dyrt. Foreløbig har vi fået at vide, at der ikke sker noget før i morgen tidlig kl. 8, hvor der holdes et nyt møde. Udover det aktuelle problem ved grænsen, så har eksportvognmændene mange andre at slås med. Omkostningsstigninger på biler og olie, plus de store beløb, der skal betales i vejskat i mange lande, for blot at lave nogle eksempler. Du har en forretning, en vognmandsforretning med 10 biler, og det er det, man siger er en mellemstor forretning. Et af dine problemer, et af de større problemer er vejskat. Hvor meget skal du af med? Det er udgifterne, alle udgifterne i almindelighed er blevet et stort problem. Men jeg kan nævne, at jeg årligt køber valuta for 2 millioner for at klare de udgifter, jeg har i udlandet. Og er vejskatten her den væsentligste udgift? Nej, det er det ikke. Den er fordelt på autobanegebyr og flere andre udgifter, men den er eksklusiv olieafgiften, og ingen udgifter til chaufførerne indregnet i disse beløb. Og de fleste penge kommer du af med i Østrig? Ja, i Østrig der betaler jeg faktisk cirka 8.000 kroner om ugen. Altså det giver 400.000 kroner på årsbasis, betaler jeg for at køre, altså 1.000 kroner for at køre 114 kilometer hen og 114 tilbage. Det fordeler sig dels på Brandautobanen, som er ret dyr, og dels en meget høj vejskat, vi betaler i Østrig. Vi betaler for en gennemkørsel 620 østrigske shilling. Du siger, at vi burde indføre vejskat herhjemme også, men det vil jo ikke løse dine problemer. Nej, det vil det da ikke, men jeg kan ikke forstå, at politikerne ikke kan få øjnene op for, hvad udlandet de finder som en meget stor interesse i at kræve nogle penge op. Herhjemme, der er man nærmest ligeglad med det der, og det ser for os mærkeligt ud. Vores andre nordiske nabolande, Norge og Sverige, de tager vejskat, og de håndhæver det i hvert fald meget stærkt. Portugal, Jugoslavien, Grækenland betaler vi også vejskat, og Østlandene, og der må bestemt være en masse penge at hente. Poul Thomsen, nu er vejskat en ting, da vi talte sammen tidligere på dagen, der fortalte du, at kontrollen med køretilladelser i især Vesttyskland også er et stort problem. Du brugte ovenikøbet ordet piratvirksomhed om nogle af dine kollegaer. Ja, det er en af de ting, når man skal rejse de penge, der skal til for at betale disse stigende omkostninger, så er det urimeligt, at de firmaer, som overholder spillets regler, med hensyn til at have en gyldig tilladelse i bilen, så kan det ikke være rigtigt, at vi skal konkurrere med pirater på landvejen, som bevirker, at vi har meget svært ved at gennemføre de prisforhøjelser, vi skal for at kunne betale vores udgifter. Vi skal vel nok lige her forklare seerne, hvad det er for nogle tilladelser, der er tale om. Der er tale om de forskellige arter af tilladelser, som man kan transitere Tyskland med. Og der er der altså nogen, der hedder grænsetilladelser, hvor man kan køre sådan umiddelbart over grænsen. Der findes en grænsetilladelse, hvor man har lov til at køre et læs ganske få kilometer over på den anden side af grænsen. Og det er dem, der overtrædes? Det er dem, der overtrædes. Men, og direktoratet uddeler jo rundhåndet mange hundrede af dem, og der bliver kun kørt faktisk meget få læs. Hvem er det, der svigter? Rent umiddelbart kunne det lyde som om, at det er inden for jeres egne rækker, at der er nogen, der svigter. Det er Vognmandsforeningen arbejder jo med problemet på at få hold på dette piratkørsel.
Men det må jo nok være dels direktoratet, der ikke giver kraftige retningslinjer til toldvæsenet om at kontrollere disse ting. Men nu er tilladelserne, det kan jo lyde lidt mærkeligt for os, der står udenfor, at fordi man ikke har en tilladelse, så er han en konkurrent til dig, udover det, at han selvfølgelig, men han kører vel ikke billigere, gør han det? Jo, det gør han. Det er, man kan godt sige, at vi skulle jo sådan set have de samme udgifter i udlandet, enten man kører med eller uden tilladelse. Men det er ikke helt tilfældet. Mange af piraterne der, de kører i en gammel bil, fordi deres forpligtelse, når man ingen tilladelse har, den er ikke så stor som vores, der kører med det, man kalder topmateriale. Det er meget dyre osv. Ligesom at piraten har som regel en chauffør, der ikke helt får den samme tarif, som vores chauffør får. Altså en klar konkurrence på arbejdskraften finder sted. Lige til slut, Paul Thomsen. Der er en aktuel situation ved grænsen i øjeblikket, hvor chauffører de strejker, eller i hvert fald aktionerer. Hvad kommer det til at betyde for en vognmand, der har en bil holdende dernede med for eksempel fersk kød til Italien, som du blandt andet kører med? Ja, hvad kommer det til at betyde? Det kommer jo til at betyde, at lasten kommer til at stå der en dag eller halvanden dag. Bliver den forsinket. Og der vil jeg regne med, at når man er i Danmark endnu, så kan man henvende sig til ordregiveren og sige, at man har altså kørt ind i nogle problemer her, som at få nogle nye dispositioner fra hans side af. Jeg tror ikke, det kommer til at belaste vognmanden. Tak fordi du kom. Ja, så vidt eksportvognmandens situation. I de næste 20 minutter skal vi lidt mod sædvane landet rundt, kun på landevejene. Det gør vi sammen med nogle eksportchauffører. Omkring 1000 af dem har dannet Convoy Body Truck Club. Det er en klub, hvor alle har et til fælles, nemlig deres walkie-talkies. Via dem kan de tale sammen, og det sker helt i deres eget sprog. Faktisk har de en ordbog, som er trykt her i deres klubblad. Og deri står for eksempel, at Smoky betyder politi. Blåmejse, det er en politibil med blink. Og den gravide rulleskøjte, den møder de om lidt, det er en folkevogn. Det er nok er sproget alsidigt, men nu ud på landevejene med Frode Munksgaard og Søren Hvid. Breaker 19, this here's a rubber duck. You got a copy on me, Big Ben, come on? Yeah, 10-4, Big Ben, for sure. By golly, it's clean clear to Flagtown, come on? Yeah, it's a big 10-4 there, Big Ben. Yeah, we definitely got the front door, good buddy. Mercy sakes alive, looks like we got us a convoy. Det er okidoki. Ja, du skal vel til Italien igen jo, Break. Ja, 10-4, ingen fejl på det. Der er sgu ingen fejl på det, du. Det er det sædvanlige, lidt op og ned af stregen her. Men nu kommer der kraftigt med. Han ser ud til at være tosset i hovedet, men han går godt nok stærkt forbi her. Jeg tror, det var fordi vi klemte ham lidt dæve ham i den BMW. Det er ikke ham i BMW'en, er det? Hvad fanden er med jo? Ja, se nu her, du. Sådan en bøv, se. Så blev jeg kraftedeme godt nok lige lagt 10-6. Jeg prøver lige at komme op, hvis der er en af der kan få fat i ham, du. Jeg blev fandme godt nok lige banket ned fra 90 på 100, du. Jeg står med snotten lige op i vinduet her. Sådan en Mugan-Chirus her, mand. Men okay, vi får en 10-6'er på ham heroppe, så prøver vi lige at tage ham med i den gut der, du. Og fyre har ellers godt nok på fulde chance, men jeg skal nok få fat i ham op, hvis jeg kan. Ellers så prøv at komme med op, hvis der er nogen med her, du ikke. Okay, vi ligger heroppe på siden af nu. Jeg går ud om, og så lægger vi ham kraftedeme død. Sådan en psykopat der. De skal dele det med bare det her. Okay. Nej, kraftedeme, god body. Se nu den forpule gravide rulleskøjt, mand. Nu ligger den jo stærk på hylde med hele lortet død, mand. Rigtig bro. Se nu der, mand, den civilist. Ja, 10-4. De kan bare det pæs med at lige gå der. Jeg kan godt se, at når du får her, så godt nok lige en forlopper her. For de ligger bare her. Nu skal du bare se, om du får her også lige en forlopper her, så har jeg færdig nu. Der er bare ganske ikke en sommer i varmen lige øjeblikket. Så det var godt nok sæt, men de kan jo bare det der med at trække ud. Og ser garanteret over en ski, den civilist der i. Hvorfor gør I det her? Fordi nu kører vi her jo alligevel. Og synes, det kunne være meget sjovt at køre os alligevel. Der er ingen andre, der gør det her. Og hans vægtafgift, den passer ikke til, at han kører lavere alligevel. Det er ind til højre med ham.
Jamen er det ikke en form for selvtægt, det I laver? Selvtægt og selvtægt. Uden os, ingen ham. Hvordan skal det forstås? Ja, det er os, der slæver det hjem, og han skal bruge, og det er os, der slæver det ned, han skal have solgt. Så hvorfor skal han lægge i vejen nu, hvor vi jo lige kom i gang? Og vi skulle altså en gang afsted, det er op til weekenden, så han skal alligevel kun hjem og holde søndag. Hvorfor kører I i grunden i konvoj, når I tager sydpå? Smokey, det er et stort problem for os. Politiet? Politiet, ja. De jagter os, synes vi i hvert fald, og vi føler det, som om vi bliver jagtet af politiet. Og så samler vi os. I hvert fald syd for grænsen har det vist sig som resultat, og vi klarer os bedre, når vi er samlet i flok. Det er ligesom, at ligger man 10 eller 12 biler, eller hvor meget man ligger. I hvert fald fra Hamburg her nordpå, der har det altid været et problem. Og kan vi blive sammen 10-12 biler deroppe af, så er det ligesom, det går lidt bedre. Men hvad gør I så, når I kører i en konvoj og opdager for eksempel, at politiet står længere ude, eller I får en melding om det? Så slapper vi lidt af, eller venter på, at de skal komme op til os og se, hvad det er, de vil. Om de vil den konvoj, der er i gang, om de vil den nu. Ja, vil de det, så går vi ind alle sammen. Og okay, kan vi slippe med sådan en 40-markshine der, eller måske lidt mere, så må vi dele den, og så passer pengene igen. 2, 4 eller 6 mark per mand. Hvad får I i grunden bøder for, ud over hastigheder og sådan nogle ting i for eksempel Vesttyskland, når I kører ned igennem? Bøger. Jeg kan blandt andet et sjovt eksempel en gang med en kollega, hvor vi holdt på en tankstation, hvor vi skulle have byttet en tilladelse over og have ham sendt afsted. Så løb han tværs over autobanen. Det så politiet, så siger de, da han kom over på den anden side, det koster 7 mark at løbe over autobanen. Så siger han på godt sønderjysk, så fik du dævlen bræk med 40 mark, for jeg skal tilbage igen. Føler I for fuldt af politiet? Uafbrudt hele tiden, 24 timer i døgn. For fuldt, ja, det er måske også skarpt ord, men altså det race, vi kører, ikke også for at kan eksistere, for at vognmænden kan komme igennem i disse sparetider, ikke også. Der kører vi nok lidt hårdt på. Men jeg synes, vi er rigtig for fuldt. Jeg vil sige, at Danmark, det går godt. Der er sgu en pæn tolerance der, og bøderne er for høje herhjemme for hastighed, for at køre for stærkt, ikke også. I Tyskland, der vil jeg på en måde sige, at det er lidt bedre, fordi 40 mark, ikke også, det koster det for at køre for stærkt. Det er de her 120 kroner, det betaler vi på stedet, ikke også. Det sker tit? Det sker på hver eneste tur, vi får bøder i Tyskland. På sidste tur, som jeg lige er kommet hjem fra, der fik jeg 3 bøder i Tyskland. 2 på 40 mark og 1 på 20 mark, også for at køre for stærkt. Den betaler du selv? Nej. Nej, det gør jeg ikke. Hvem betaler dem? Okay, hvem betaler? Hvis jeg synes selv, at jeg har lidt dårlig smag i munden med hensyn til, at jeg har måske hunget på et kafeteria for mig, eller været mere ved at montere en CB-radio for en kollega, ikke også? Så har jeg brugt lidt tid der, ikke også? Og skal jeg hælde den tid hjem igen, så skal der jo hammer down, ikke også? Så skal der sparkes lidt til øsen her. Og så kan jeg sgu godt selv finde de 40 mark, hvis som sagt jeg siger det, jeg har lidt dårlig smag i munden. Hvis ikke under normale omstændigheder, ikke også, så kan man godt komme hjem til firmaet og sige, du vognmand, den fik lidt ekstra her, for jeg prøver på at nå det og det. Og det er til gavn både for vognmanden og for mig selv, det også går fremad. Men jeg i mit firma har ikke de helt store problemer med at få mine bøder betalt. Det har jeg ikke, det vil jeg ikke sige. Kunne I og vognmænd eksistere uden bøder? Jeg tænker på, hvis I skulle overholde reglerne. Nej, det kunne vi ikke. Så blev det en gang skrot, der kom til at køre op og ned ad gaden igen. Det kunne vi ikke. Du skal til Italien nu. Hvor meget søvn får du på sådan en tur? Nej, hvor meget søvn, ikke også? Altså, jeg stiger for at nå de der grænseovergange. For der er sådan med dyrlægen, ikke også? Han skal have tjek på det der kød, og vi medbringer, ikke også? Og han er der kun en fast tid, igen kontortiderne, og det skal vi rette os efter, ikke også? Og for ikke at blive dybfrosset der døgn, ikke også? Så prøver vi at prøve at være der til tid. Så søvn. Jeg ved sgu ikke søvn. Jeg besvimer en gang imellem herover håndhjulet, ikke også? Og tråkker vi videre. Chaufføren, de overtræder mange regler, når de kører sydpå i dine biler. Er det noget, du sympatiserer med? Nej, ikke sympatiserer med, men det er de mange gange tvunget til for at nå for det første det, de skal nå. Også mange gange jeg er en interesse for at nå frem og nå hjem igen. Men det er jo dig, der planlægger, hvornår de skal nå frem. Er det sådan, at du ligefrem kalkulerer med, at de skal overtage reglerne? Det gør vi nogle gange, ja. Vi har også
en service, vi skal yde vores kunder, og der har vi nogle tider, vi skal overholde for. Vi har et problem med en dyrlæge blandt andet i både Østrig og Italien, som skal nås inden for et bestemt tidsrum. En dyrlæge, altså en, der skal kontrollere det kød, kommer med. Betaler du deres bøder så? For hvis de overtræder køre- hviletidsbestemmelser, så betaler vi, ja. Hvis dine chauffører overholder køre- og hviletidsbestemmelserne samt kørselshastighederne, vil det så gå ud over din forretning? Ja, det vil det jo, fordi de mennesker, vi skal konkurrere med, de kører jo efter samme regler, som vi selv gør. Vi har jo en forretning, vi skal tjene penge på. Hvor meget vil det gå ud over din forretning? Det er svært at sige. Du siger, at chaufføren de har nogle urimelige arbejdsvilkår. Gør du noget for at hjælpe dem med at få nogle bedre arbejdsvilkår? Nej, det gør jeg ikke. Jeg mener, der fra foreningens side bliver gjort noget af for at give dem bedre arbejdsvilkår, men det er lov inden for IF, hvor meget de må køre, og hvor meget de skal holde hvil. Bakker I chaufførerne op, når de har nogle problemer? Ja. Hvordan? Ja, vi bakker dem op, hvis de har problemer med for eksempel politiet i Tyskland, så gør vi, hvad vi kan for at redde dem ud af det. Ved at betale for eksempel? Ja.